Halløj, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi simpelthen ikke spille Fortnite. Vi skal snakke Fortnite. Fordi, at jeg har lagt mærke til igennem en længere periode, der har folk skrevet, om jeg ikke vil vise mine skins. Jeg forstår ikke, hvorfor folk gerne vil se det, men det vil de åbenbart gerne. Og det spurgte sig som i en video for et par dage siden, og der virker til, at der er mange, der gerne vil se det. Jeg forstår det ikke, fordi jeg synes ikke, det er så interessant. Men, ja. Jeg viser mig alligevel. Og jeg gider ikke sådan at sidde og vise en af gangen. Så jeg scroller, det jeg gør, det er, at jeg scroller lige hurtigt igennem her. Sådan forholdsvis hurtigt. Men så I stadig godt kan lige stoppe videoen. Og så lige se, hvis der er nogen, I vil se, om jeg har dem eller ej. Jeg gider ikke gå igennem alle sammen, fordi der er ret mange. Men mens jeg lige scroller her, så kan jeg sige, at jeg har 233 skins. Og det er ikke ret mange. Det er faktisk rigtig mange. Jeg har brugt alt for mange penge på det spil. Og mange af dem har jeg også fortrudt, fordi mange af skinsene bruger jeg aldrig. Jeg købte dem, jeg tænkte, det skulle jeg, og så har jeg ikke brugt dem siden. Så det er lidt dumt. Ja. Men jeg har udvalgt nogle skins. Faktisk 25 skins. Og så kan jeg lige sådan snakke lidt med dem. Det er sådan, at... den skulle ikke være favorite. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg kom til. Så er der 24. Okay, jeg ved ikke, hvorfor jeg ved den der. Det første... Glow skin. Jeg har taget alle de der sådan semi-rare skins, kan man sige. Selvom de her Samsung skins der, dem har mange alligevel. Men det er det ene, jeg kan rigtig godt lide farven på hende her. Så den har jeg brugt meget her på det seneste. Hende her, jeg har ikke brugt hende så meget, men jeg kan rigtig godt lide hende. Og det er fordi, at der er så mange forskellige farver og styles til hende. Det kan jeg godt lide, at der er meget sådan... At det er alt, sådan ikke alle, der har det her skin, der ser helt ens ud, hvis det giver mening. Så har vi ham her, Dark Wildcard. Ham kan jeg også meget godt lide. Det er faktisk engang, at den der pack kom ud. Det var den, jeg havde mest af de skins, der var i den. Men nu er jeg begyndt rigtig godt at lide den. Så har vi ham her, og det er den hvide style til... Hvad hedder han? Jeg tror, han hedder Scratch, gør han ikke? Scratch, jo. For jeg synes, han er meget clean. Ja, der er ikke så meget at sige om det. Så er det Gold Trooper. Det er altid en af mine yndlingsskins, og jeg altid gerne ville have haft det. Så jeg blev rigtig glad, at det kom i shoppen. Også selvom det... Altså, så er det så sjældent mere, men det er sådan ikke noget, jeg går så meget op i. Det er der mange, der gør. Jeg kan bare godt lide skinnet. Jeg har spillet meget Save the World. Og der er det en af de skins, jeg spiller rigtig meget med derinde. Så har vi Ginger og Gunner her. Det er fordi, jeg kan også godt lide jul. Og det er nok mit yndlings juleskin. Så jeg tænkte, så må jeg lige inkludere en af dem. Så har vi Iconic. Har man også brugt meget. Han er også en lidt semi-rare, kan man sige det på den måde. Fordi han kan ikke få ham mere. Men der er stadig rigtig mange, der har ham. Så er det hende her. Jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange, der hader hende. Jeg synes, hun er mega nice. Jeg håber lidt, der kommer en style til hende uden maske. Sådan, det er sådan mere avatar-agtigt, men er stadig mega fed. Så har vi hende her, meget simpel. Det er en af dem, jeg sådan har brugt igennem en lang periode. Jeg har ikke brugt den så meget i videoer, men jeg spiller meget med hende, når jeg sådan bare sidder og spiller selv. Ja, meget simpel skin, men jeg kan rigtig godt lide det. Så har vi hende her. Grunden til at tage hende med, det er fordi, den kan jeg starte med Fortnite. Der var jeg rigtig til, at jeg ikke spillede i sæson 2, fordi hende der Sparkle Specialist, jeg ved ikke, hvad hun hedder. Hende der Disco Dame, man får i sæson 2. Hende har altid været... Rigtig vild med, og jeg var irriteret, at jeg ikke fik hende. Jeg ikke spillede i den sæson. Så da hende kom, der brugte jeg hende rigtig meget, fordi jeg altid var rigtig stor fan af det. Det er så den her style her. Ja. Hende her, det er bare fordi, ja, jeg går i Halloween. Så er det en, der jeg synes, der er mega fede. Meget simpel. Stadigvæk creepy. Jeg kan ikke lide den her style. Den er ikke lige mig, men uden, ja. Wonder, det er nok mit mest rare skin, tror jeg. Hvis, igen, det er ikke noget, jeg går så meget op i. Jeg synes, hun er fed, det er derfor, jeg købte hende. Brugte lidt mange penge på det, men jeg synes, hun er mega nice. Også selvom det bare er et reskin, men jeg kan ikke godt lide hende. Inden vi fortsætter, jeg skal lige hurtigt sige, at det kan godt være, at musikken er lidt mærkelig, fordi jeg klipper lidt i det her, men musikken, det lader være, som det er. Så det kan godt være, at det lyder mærkeligt sådan at lytte på, men det må jeg så lige leve med. Vi fortsætter her. Også kode køn i IP-shoppen, by the way. Det er så kæmpe stor pris på. Og så lad os gå videre ned i kommentarerne, hvad er jeres yndlingsskin? Det vil jeg sætte stor pris på, hvis I lige kunne skrive. Yes, så er det hende her. Det er nok også, igen, lidt små sjældent skin, fordi der er ikke så mange, der har det. Det er meget simpelt, men ja. Det er ikke derfor, jeg tog det med. Det er fordi, det er nok det mest sjældne skin, jeg har. Så derfor tog det med. Hende her, det var det allerførste skin, jeg købte i Item Shop. Jeg har sagt til mig selv, den kan jeg starte med Fortnite. Jeg skal ikke bruge penge på det her spil. Så kigger jeg et par dage, så køber jeg hende her. Og jeg tror, Rex var nummer 2. Og ham her, jeg elsker de dinosaurer.
jeg bruger dem bare ikke så meget på tiden. Så jeg tænkte, jeg måtte lige tage en af dem med, og den jeg allerbedst kan lide, det er faktisk ham her. Og det er fordi, jeg kan rigtig godt lide lilla. Jeg tror også derfor, jeg valgte at købe Wonder. Og give så mange penge, for jeg elsker den der lilla farve der, og blå. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide det. Og i fisken, fordi det er fisken, det er en klassiker. Men også på mit avatar, ikke avatar. Profilbanner, hvad kalder man det? Ja. Så har vi ham her. Super. Hende her. Et skin, jeg har fået af Sejleren. Blandt andet rigtig mange andre. Jeg kommer også lige til at vise lige om lidt, hvor mange jeg har fået af ham, fordi han har fandme været dejlig. Givet mig rigtig mange. Men det er helt klart sådan favoritten af dem, jeg har fået af ham. Og jeg har bare rigtig godt lige skinnet. Så er det hende her, fra det her Battle Pass. Og det er umiddelbart mest det her, den her grønne style. Jeg kan også godt lide den normale. Den ligner lidt ham der fra Pokémon. Ash Ketchum. Men ja, jeg synes hun er mega nice. Også det Battle Pass skin. Det er faktisk en af mine yndlings Battle Pass skins. Sådan overall. Så kommer vi til den sidste række her. Snorkel Ops. Det var den gang jeg sådan begyndte at spille meget med Sagi og Bimse og Fondok og sådan noget. Der var det ham her. Hvorfor siger jeg ham her, når det er en pige? Hende her, jeg spillede med hele tiden, og så havde jeg T-Rex backblinket der, og så havde jeg sådan en pickaxe, sådan gummi en. Jeg sagde piv, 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 når man tog med den. Hende her, hende spillede jeg også rigtig meget med en gang. Jeg prøver ikke så meget mere, men igen, der er min yndlingsskins der. Hende her, jeg synes umiddelbart, det er en af de mest sådan clean skins, og jeg synes, hun er mega fed. Grunden til, at jeg ikke bruger hende så meget, det er, at den der farve på hendes trøje, det passer ikke med alle andre røde backblinks. Jeg kan rigtig godt lide, jeg hader ikke at bruge backblinks på skins. Så der er meget, meget, meget lidt, der passer til hende. Det er egentlig bare grunden til, at jeg ikke bruger hende så meget. Garlic Defender. Det er altid en af mine favoritter. Og siden hatten kom, jeg synes, den er mega nice. Og så er det hende her også. Hun har også fået en hat på. Ja. Yeah. Hende brugte jeg også rigtig meget engang. Igen. Nu er der så mange skins, så jeg prøver at bruge så mange som muligt, så jeg ikke bruger så mange den samme hele tiden. Ja, og så er der jude-outfittet her. Jeg er fra Jylland. Det er min jude-girl, hende her. Ja, det var egentlig de der 25 skins. Og igen, jeg har vist alle sammen, så jeg kan lige stoppe førhen, hvis det var, I ville se, om der var nogle bestemte, jeg havde. Ish. Her der har vi så alle de skins, jeg har fået i gave. Alle sammen, undtagen den her. Den her fik jeg af Saki, fordi jeg gav ham et kaninskin. Alle andre, dem har jeg fået Sejleren. 55 understreg. Og kæmpe tak til ham. Han er en mod inde på min Discord. Dejlig dreng. Han streamer også en gang imellem. Han spiller på controller, han er faktisk ret god til det. Jeg forstår ikke, hvordan han kan det. Det er måske bare, fordi han er überbot på en controller. Men jeg streamer på Twitch. Der kan I finde ham. Sejleren 55 understreg. Jeg er ret sikker på der. Ish. Men som I kan se, han har altså givet mig en del skins her. Og ja. Yeah. Tak. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er ikke noget, jeg spurgte om. Han har gjort det med sådan fri vilje, kan man sige på den måde. Ja. Og han har også sendt mig en enkelt glider og nogle wraps og sådan ting. Og en pickaxe også, tror jeg. Ja. Backblinks. Der har jeg så, altså igen, der ved I, jeg ser mine skins, så der ved I, hvad det hører til. Jeg tror ikke, der er nogen, der sådan rigtig ikke hører til noget skin. Det kan være en enkelt eller to. Men så er det for battle pass og sådan ting, nogle unlocker, som I sikkert også har. Så der er ikke noget spændende der. Min yndlings backblinks har jeg også lige valgt. Den her, den har jeg altid været sådan en kæmpe fan af. Jeg elsker den der lilla farve, og den passede til alt. Gør den egentlig også stadigvæk. Den her, den fik jeg som Skulltuberen, altså Sejleren der. Og den har jeg brugt rigtig meget siden. Jeg kan rigtig godt lide den. Den her, igen, den der lilla pinke-ish farve, som jeg er helt vild med. Jeg har rigtig mange skins i den farve, så derfor kan jeg godt lide den. Og igen med det blå og den lilla. Så har vi skjoldet. Den er lidt kedelig nu, men jeg kan rigtig godt lide det her skjold, fordi at man kan få det til at passe til samtlige skins. Nu er der kommet alle de der nye farver, og der er masser af ikoner, og ja, det er bare nice. Så har vi soltækning her, den synes jeg bare, der er herresød. Og så er den her. Den passer til det her skin blandt andet, og jeg synes, den passer sammen med rigtig, rigtig meget. Den er meget simpel, men stadig mega nice. Mine pickaxes, dem har jeg også en god chat af. Jeg ved ikke lige, hvor mange jeg har. Og igen, der er ikke noget specielt ved dem her. Jeg har ikke rigtig nogen rare pickaxes. Jo, jeg har måske to. Jeg har den her. Den tror jeg ikke, der er mange, der har. Det er, hvis man er kommet i level 200 og noget med 70 i Save the World, så får man den her. Så jeg er nørd. Ja, jeg bruger den aldrig. Men den er sådan forholdsvis rare, og den har det noget med 200 eller andet andet. For hvis den der. Udover det, så tror jeg ikke, der er rigtig noget specielt. Merry Mint, den har jeg. Den er måske en lille smule rare, fordi
Den er ikke kommet i Danmark endnu. Jeg købte den af en fyr på Twitter, det er mange, der spurgte om. Han har ikke flere koder, så jeg kan ikke bare sige, hvad han hedder alligevel, for det får ikke noget af. Og så er den sidste ting, jeg skulle sige. Den gående pickaxes, og det var, at der jeg også fået en af Asylon. Og det er, hvor er den henne? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Den er med, hvor den blå. Den der. Den fik jeg også ham. Så igen, tusind tak. Glider. Der har jeg ham. Der er ham den kedelige der. Der har favoritet stort set alle, ja, bare alle paraplyerne. Og så lige et par andre. Meget simpelt igen. Den der fik jeg også af Asylon. Så igen, tusind tak til ham. Og ellers er det bare det med, ja. Dem, ikke, altså, jeg bruger som regel kun dem her. Men jeg har lige favoritet et par stykker af de andre. Contrails. Det er vi lidt lille med. Det er jeg ret sikker på. Emotes. Der kan vi da lige scrolle ned her. Jeg har sådan stort set favoritet bare alle de der i. Hvor personen laver et eller andet. Jeg kan se, hvordan man danser eller vinker eller sådan ting. Men så alligevel unfavoritet et par stykker. Fordi der er så mange. Så når jeg skal scrolle igennem mine favorites. Så skal jeg igennem så mange for at finde de, dem jeg skal bruge. Show off. Wonder med den der dans der. Nå. Og raps. Det er ikke noget specielt. Der er en enkelt favorite, som jeg bruger. Okay, jeg har faktisk en del favorite. Det er sådan, der har jeg med, det skin jeg nogenlige bruger, og så finder jeg et rap, der sådan passer nogenlunde til. Der er ikke noget specielt der. Den der måske, hvis man ikke så World Cup, så skulle man få det, for at få den. Og det samme med den der, den kommer heller ikke til at være i shoppen mere nogensinde. Men der er stadig mange, der har den. PlayStation rap. Altså, det er ikke noget specielt her, tror jeg ikke. Det er meget lige til. Ja. Jeg tror egentlig, det var alt, der var her. Musik. Jeg tror, I er ret ligeglade. Det er bare mig, der godt kan lide at bruge penge på dem. Fordi jeg kan godt lide have musik, i sådan når jeg laver intro blandt andet. Så synes jeg, det er dejligt at have noget musik. Så skal jeg ikke til at sætte noget ind bagefter. Så kan man sige, det er lidt forvirrende her, fordi jeg klipper i det. Så klipper jeg også lidt i musikken. Jeg skulle måske bare fjerne musikken helt og sætte noget ind bagefter. Ja, jeg er dum. Det er sådan af det. Men fremover, når jeg køber skin selvfølgelig, så bruger jeg selvfølgelig min egen kode herinde i itemshoppen. Og det vil jeg sætte pris på, hvis I også gjorde. Det er ikke noget, I skal tvinge jer selv til. Men hvis I ikke har nogen kodesående, så må I også gå min. Ja, jeg tror egentlig, det er det. Er der andet at vise? Mange vil nok spørge, hvor mange penge har jeg brugt på Fortnite? Det kan I svare på. Hvor mange? Og den bare svaret. Ja. Men i hvert fald, det var sådan en lille update på mine skins. Jeg har lavet en for noget tid siden, og jeg har fået mange siden, så jeg tænkte, at det kunne jeg godt lige gøre. For det er igen, der er mange, der har spurgt om det. Igen, jeg synes ikke, det er den mest interessante video, men der er rigtig mange, der har spurgt efter det, og så så tænkte jeg, så kunne jeg bare få det lavet. Og så kan jeg lave det igen på et tidspunkt, men det bliver nok ikke før om et år eller sådan noget. Der har jeg nok fået nogle flere skins. Jeg gider ikke til at lave en mere måned, det synes jeg, det er kedeligt content. Men igen, det er fordi, det er, I har spurgt om det. Det er den eneste grund til at gøre det. Så jeg håber, I er glade. Det er ikke svært for mig at lave og sidde og snakke om det her, så det er okay. Men i hvert fald, hvis jeg kunne lide den her video, og vil se mere ordner i fremtiden, lige det her, det kommer ikke til at være så meget af. For jeg har nogle dels af challenges, eller creative maps, eller et eller andet, som jeg skal skrive ned i kommentarerne, igen sammen med, hvad er jeres yndlingsskin. Eventuelt, hvad er jeres yndlings sådan combo? Altså, hvis jeg har et bestemt backbling, I bruger til skin, I bruger meget, og pickaxe, og rap måske også. Ja. Gå ned i kommentaren. Og så ses vi bare næste gang. I have det godt. Farvel.